Hey, hvad så Silas? Nuller fra Det Nullermand, og velkommen til min video omkring Nvidia's GeForce 7200GS med 128 MB RAM. Kan det her grafikkort egentlig spille nutidens spil? Okay, Silas, så jeg har nok hurtigt opdaget, at det er selvfølgelig ikke en 7200GS. Det her, det er mit eget grafikkort, MSI GeForce GTX 960. Faktisk et rimelig godt grafikkort. Nej, vi snakker nemlig omkring den her lille fætter. Sådan er det, skal man. Den her lille fætter. Det er en Nvidia GeForce 7200GS / 7300 skal jeg se, hvad fanden nu er den? SE. Men vi kalder den for en 7200GS i det her tilfælde. Hvis jeg lige skruer lidt ned for lyset, så burde vi godt kunne se nogenlunde, hvordan designet ser ud. Det er en passiv kølet grafikkort, som har 128 MB DDR2 RAM. Den har, nu skal jeg se, den har en core clock på 450 MHz, så det er altså ikke ligesom mit eget grafikkort, jeg bruger dagligt, som er overclocket til 1565 MHz. Og som sagt, den har 128 MB RAM, så det er de helt basale ting, du kan bruge den til. Hvis du kan finde sådan en her på eBay selv for en 20'er, så vil jeg aldrig nogensinde rigtig anbefale at bruge sådan en, medmindre du bruger noget, som ikke har integreret grafik. Simpelthen fordi, at det selv Intel HD Graphics, de helt laveste af dem, er faktisk i nogle tilfælde bedre end det her grafikkort. Så man kan se på den her model, det er, jeg tror faktisk, det er reference-modellen. Ikke hænger mig alt for meget op på det, hvis du er ekspert på grafikkort. Men der er simpelthen en 2-pins connector til, hvis du vil have en laser på, så det vil jeg klart anbefale. Og hvorfor det, det kommer vi tilbage til. Så er der DVI. Output, og så er der VGA, og så er der, jeg tror det er komposit, jeg er ikke helt sikker på det. Det er også så nyt, så jeg aner ikke, hvad fuck det er. Men lad os prøve at snakke omkring overclocking, og prøve at smække den i mit system om bagved mig. Systemet vi bruger i dag, det er min egen gaming computer. Den har en Intel Core i5-4590 quad core CPU, 12 GB RAM, grafikkortet selv, som vi overclocker, og så har den 500 watt strømforsyning, en SSD og to harddiske. Nå, Silas. Lad os prøve at starte op med Furmark, som er den benchmark, jeg har tænkt mig at bruge i dag. Jeg har faktisk overclocket grafikkortet allerede. Som sagt, som jeg sagde lige før, standardklokken ligger på 450 MHz på coren, og der vil den stå, simpelthen fordi den teknologi, der er på grafikkortet, det er simpelthen så gammelt, at det ikke engang understøtter det der Nvidia Game Booster, hvad fanden de kalder det. Så hvis du overclocker til, lad os sige, 500 MHz, så står den på 500 MHz. Men lad os lige prøve at tage et kig, hvis jeg lige får kameraet lidt ned. Sådan der. Lad os se. Maximum overclocking, jeg har fået på den lille fætter, den hedder 570 MHz. Det er faktisk egentlig rimelig godt. 570 MHz fra 450 MHz, så jeg er rimelig sikker på, at det er reference-modellen, vi snakker om. Og memoryen fik jeg op på 700 MHz, det er pretty much hvad den kunne komme op på. Den viser dog, at den kunne komme op på 865 MHz. Men hver eneste gang jeg prøver, jeg ved faktisk ikke om vi kan se det herfra. Nu skruer jeg helt op på 865 MHz, flueben, og så går den tilbage til 700 MHz. Men stadigvæk, det er okay, hensyn til det er DDR2 RAM. Max temperaturen, den nogensinde kommer op på, og den kommer sikkert højere op, hvis det er. Det er 76 grader full load. Husk, Tjernas. Den her, den er nok måske 10 år gammel, knap noget op. En passiv køle grafikkort overclocket 76 grader. Det er faktisk ikke så dårligt endda. Jeg havde faktisk forventet måske 100 grader eller sådan noget, men nu vil jeg faktisk prøve at vise jer, at den faktisk kan spille spil. Den kan faktisk egentlig spille moderne spil nogenlunde, men husk nu, det er faktisk, for dens tid var det faktisk også et lavende kort. Så lad os prøve Counter-Strike Source, og så vender vi hurtigt tilbage. Okay, Gilles, så tager vi lige et hurtigt kig. Jeg har installeret grafikkortet og det hele i, og den står på 570 MHz, som var den maksimale stabile overclock, jeg kunne få ud af den. Det er måske lidt svært at se, og det beklager jeg sgu også. Det er mit kameras kvalitet. Hvis vi lige zoomer ind, så kan I få kind of en idé af, hvordan det står. Hvidbalancen står på auto, så hvis det ser sådan lidt fucked ud, så beklager jeg os. Men altså, det er sådan set vores maksimale overclock. Sådan står den i tongang.
der er ikke ret meget luft, der kommer igennem den, så det er pretty much a worst case scenario, hvis man kan sige sådan. Men lad os prøve at spille Counter-Strike Source, og så tænker jeg, at vi kan prøve at spille Goat Simulator. Goat Simulator er et kind of et krævende spil, når man tænker på, hvad det kan. Så jeg har allerede testet spillet i forvejen, så jeg har en idé om, hvordan det står. Men jeg vil bare lige hurtigt gennemgå det for jer. Lad os gå et video. Vi kører en 4,4-3 opløsning. Det var pretty much, hvad den kunne. Opløsningen, som jeg ved ikke helt, om I kan se det. Der står 720x576. Det var pretty much, hvad jeg synes gav mest mening. Men man kan godt gå lidt længere ned, hvis man vil det. Hvis vi går i avanceret, med flere detaljer står på mellem, lav, simple spejlinger, lav, deaktiveret, ingen, anisotropisk to gange, deaktiveret, aktiveret, ingen. Så det er pretty much, hvad vi går efter. Så opretter vi en server. Jeg har lige testet det på forhånd. Som sagt, nu skal jeg lige have rifler væk, fordi jeg synes, de er fucking overpowered, og det var let, så... Jeg er ikke den bedste, så ikke nogen hate over mine skills. Det her, det er pretty much næsten det samme som, hvad det hedder, multiplayer burde være. Læg mærke til frameraten oppe i toppen. Det, og når man tænker på at minimumskrav, det er faktisk en GeForce 8400 GS. Det vil skrue lidt op. Bare sådan der. Så skal man faktisk tænke på, at det er faktisk egentlig rimelig godt. Det er den næst laveste indstilling, du overhovedet kan komme på. Wow. Faktisk en rimelig sejlivende. Der fik jeg 2 styks. Nice. Men vi får det i hvert fald framerates mellem 60 og 70 for det meste. Men når jeg dør, så er det selvfølgelig noget lidt andet. Og det bedste ved det hele er, at jeg synes næsten, at man spiller bedre sådan her. Okay, det er faktisk egentlig rimelig lyst. Ja, sådan lige tager et hurtigt kig. Mangler vi nogen? Ja, vi mangler stadigvæk 3. Goddammit. Så billedet er måske lidt lyst, men sorry. Hvad fanden er det, der ligger sådan? Ja, det er sat på let, så... Her er der også nogle partikler, så det er måske også en lille smule krævende, I guess. Der døde jeg så. Men I må da indrømme, det er stadigvæk godt klaret af et 6 år gammelt grafikkort, der endda går under minimumskravet af det faktiske spil. Lad os prøve at skrue lidt op for kvaliteten. 800x600, det tager faktisk egentlig okay meget på det, når jeg sådan lige selv prøvede det. Så lad os lige få skruet ned på eksponering, hvis jeg kan få lov til det. Det kan jeg faktisk egentlig godt. Så hvis billedet bliver lidt mørkere nu, så er det simpelthen fordi, jeg har skruet lidt ned for lyset. Wow, det står faktisk væsentligt bedre, synes jeg. Sådan kvalitetsmæssigt. Jeg ved ikke, hvor stor forskel I ser, men jeg synes faktisk, det ser meget bedre ud. Mest fordi 800x600, det giver sgu bare lidt mere mening. For mig i hvert fald. Men I skal stadig huske til, at det er et 128 MB grafikkort. Der er 6 år gammel. Det her, det er pretty much... Det er næsten bedre end min Intel 8 graphics på min bærbare. Men jeg tror mest, det er fordi, jeg har en god CPU. Men I kan stadigvæk se. Frame rates, det ligger op i 60'erne. 800x600. Næsten alt på low. Jeg er stadigvæk imponeret. Lad os prøve at skrue op på videoindstillingerne. Bare sådan så folk ikke siger, at det er fordi, du får så høje frame rates, fordi det er sådan og sådan og sådan. Prøv at se. Farvekorrektion, bevægelsesløring, det bruger for meget hukommelse. Nu skal jeg lige slå til. Ja. Sådan. Så nu bliver det sikkert lidt mere laggy, men altså, det her det er pretty much alt på medium. Medium til high, cirka. Så. Vi får stadigvæk frame rate cirka... jeg vil ikke sige, det er spilbart, men det kan da lade sig gøre, altså. Det er stadigvæk 800x600. Jeg tror også, det er sat egentlig anti-aliasing på. Skal I se.
Ja, vi satte 2 gange MSAA, så prøver vi at slå det helt fra, fordi det er som regel det, der bottlenecker i vores ældre systemer. Sådan der. 40 frames per second. Spilbart. Lige indtil der kommer eksplosion. Lad os lige tage et hurtigt spil mere, og så tjekker jeg temperaturen, og så tror jeg også, jeg rapper det hele op nu. Det er stadigvæk spilbart. Jeg kan faktisk spille med det her. 40 frames per second. Nu ligger den op i 50'erne. I skal stadig huske til, at det er en overclocket grafikkort fra reference-modellen. Så hvis jeg ikke havde overclocket den, så havde den måske ligget på 30. Okay, det var faktisk pænt dårligt, det der. Det er faktisk ret sejlivende, dem der, de små satanerne. Så er det bare mig, der er dårlig. Please no hate. Men lad os lige prøve at gå lidt ud af verden her. Bare sådan lige for at stresse det lidt mere. Tja. Tænk på, at det er medium på det hele. That antenna dog. Det er faktisk fucking nice ud på min kamera, når jeg sådan lige kigger på miniskærmen. Lad os prøve at... Jeg tror, at vi kigger lige ud i et øjeblik. Så ikke noget man får et chok eller noget som helst. Men vores temperatur ligger på 70 grader, ser det ud til. Jeg har haft den højere, men 70 grader står den på. Også det er 76, der er spillet næsten en halv time bare for at tjekke den. Men lad os prøve at skrue helt op for detaljerne. Bare ligesom det sidste. Ellers så tror jeg sgu, det bliver en meget langtrukket video. Flere detaljer høje, teksturdetaljer meget høje. Anti-aliasing vil jeg lade stå, fordi det er jo nærmest kilden til, at vi ikke kan få gjort noget nærmest. Den der skal ikke gøres noget ved, fordi så ryger vi ud af spillet. Nu er det i gang med at sætte det til. Kom så. Så kører vi på max grafik. Undtaget anti-aliasing og high dynamic range, hvilket ikke giver mening for det her grafikkort. Men stadigvæk, altså 30 frames per second. Altså, nogen vil sige, det er uspilbart, men man skal tænke på, hvis der for eksempel en anden, der har fået det her grafikkort gratis fra en nabo af, eller ophugget fra en gammel computer, mangler en til Counter-Strike til sin lillebror, eller en, som bare gerne vil spille. Altså, de kan spille det. That's the thing. De kan faktisk spille på det her grafikkort. Selvfølgelig, det kommer an på, hvad for en processor sådan noget du bruger. Når jeg sådan mærker på, at grafikkortet fysisk, det er varmt, men man brænder sig ikke rigtigt. Og ja, jeg rørte grafikkortet fysisk. Men I kan pretty much se, 800x600 max grafik uden anti-aliasing. Cirka 30 frames per second, overclocket til 570 MHz på core og 700 MHz på memoryen. Det er faktisk kaldt spilbart. Så lad os prøve at vende tilbage til konklusionen. Okay, så her er konklusionen. Er det her grafikkort egentlig det værd? Kind of, fordi det kommer faktisk meget an på, hvem det faktisk er. Det er rettet mod. Som jeg selv så i Counter-Strike Source på, hvis I kører på de lavere indstillinger, også opløsninger af det, så kan det her spil perfekt spille det faktisk. CSGO kunne godt spille det, men selv på allerlaveste, så ligger den altså på framerates mellem 10 og 20, og det er sgu ikke særligt spilbart. Det er faktisk ret dårligt, hvis I spørger mig. Så der er faktisk grafikkort, der findes du, som ikke kan spille Counter-Strike Source. Jeg tror sgu for helvede, du har CSGO snakker om. Men altså, er du egentlig til entry-level gaming? Vi snakker altså ikke noget som helst om de nye spil, fordi de vil altså kræve mindst 512 MB RAM, eller der er 1 GB RAM, og 128 MB. Det er ikke meget. Men hvis du spiller f.eks. sådan noget som Need for Speed Underground, muligvis Most Wanted, jeg vil ikke hænge op på det, men jeg tror du kan spille Most Wanted på allerlaveste grafik. Counter-Strike Source, Counter-Strike 1.6, Condition Zero, pretty much ikke alt andet end CSGO, så kan du faktisk egentlig bruge det her grafikkort til Counter-Strike. Men uanset hvem der tilbyder dig det her, selv hvis du fik den gratis, jeg vil nok råde dig til at så hellere bruge måske 200 kroner på en GeForce 210 grafikkort, fordi den kan spille meget meget bedre, bruger mindre strøm,
bruger nyere teknologi og så videre, som er væsentligt bedre end det her grafikkort. Så det her, Chillas, det var sådan set en lille klassiker fra 2006. Det her, det er en GeForce 7200GS. Så Chillas, jeg har brug for jeres hjælp. Hvis I har grafikkort, sådan noget som, hvad skal vi sige, 8000-serien, det vil sige f.eks. GeForce 8800 Ultra, eller sådan noget lignende på mindst 256 MB RAM, så er det dig, jeg har brug for. Du er velkommen til at tilføje mig på Skype, det er nullermand-youtube, det kan du se under den besked, når jeg uploader videoen. Og så kan du også sende mig på mail, det er nullermand@gmail.com, og så besvarer jeg hurtigst muligt. Og ellers så er du velkommen til at like og subscribe for flere af disse videoer, og vi ses til næste gang.